Kristoffer, Niklas og jeg, Simon, har valgt at bevise a og b på den eksponentielle funktion f af x er lige b gange a i x. For at kunne fortsætte finder vi to punkter i koordinatsystemet, henholdsvis x1, y1, x2 og y2. Det indsætter vi i vores forskrift, så vi får to forskrifter. For at kunne isolere b, dividerer vi med a i x1 i den første og a i x2 i den anden. Nu ser forskriften således ud, b er lige y1 divideret af ax1. Det samme står på den anden. Nu har vi fundet begge forskrifter, ud af, at begge forskrifter er lige b, dermed må de være lige med hinanden, altså b er lige b. Så den generelle forskrift kommer til at hedde y1 gange a opløftet i x minus x1. Det er svært at dividere med potens, så vi ganger i stedet, og så bliver det naturligvis a opløftet i minus x1. Videre til Niklas. Ja, tak til Galvin. Og jeg fortsætter simpelthen bare der, hvor Galvin han slap. Med at y1 divideret med a opløftet x1 er lige med y2 divideret med a opløftet x2. For at reducere lidt og fjerne noget, så vil jeg så gange med a opløftet x2 på begge sider af lighedstegnet. Og det gør jeg på denne måde ved at gange det her med brøken. Og herovre på den her side, der ganger jeg det op i brøken. Det vil så føre videre til, at når man ganger op i brøken, så kan jeg jo dividere, og dermed kan jeg fjerne ax i 2'erne herovre på denne side. Og herovre, der har jeg ax i 2'erne ganget med 1 divideret med a opløftet x1 gange y1. Grunden til, at der pludselig står 1 divideret med a opløftet x1, er, at når man ganger med y1 her ved siden af, så ganger man op i, og y gange 1, det er lige med y1. Så derfor vil det være det samme. Så senere, så kommer vi herop, hvor jeg så vil fjerne y1 på begge sider. Så derfor så dividerer jeg med det, og det resulterer så i, at jeg får fjernet det her. Og samtidig med, så får jeg y2 divideret med y1 til at stå herovre på denne side. Videre til dollar. Og tak til Niklas. Her har vi så denne ligning. Grunden til, at der er a minus x1, er fordi, at der er en potensregneregel, der siger, at 1 divideret med a i x1 er det samme som a opløftet i minus x1. Derefter er der endnu en potensregneregel, der siger, at a opløftet i x2 gange a opløftet i minus x1 er det samme som a opløftet i x2 minus x1. Indtil videre kommer ligningen til at se sådan ud. Nu skal vi have isoleret a, og det gør vi ved at gøre det modsatte af potensen x2 minus x1, som er at tage x2 minus x1 med rodet på begge sider af lighedstegnet. Og nu er a isoleret, og dermed er beviset for a fundet. Beviset for a er således. A er lige med den x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1.